Hej alle sammen. I dag så har jeg endnu en back to school video, og det her det er hår, makeup og tre outfits video, og jeg har brugt 4 timer på at lave den, så jeg håber virkelig meget at I kan lide den. So let's get started. Jeg starter med at rense mit ansigt, hvilket jeg gør med min Alien ansigtsrens fra Matas. Så bruger jeg lige hurtigt min skin tonic fra Nivea af, og det er bare lige for også at bruge en skin tonic. Så mit ansigt er ellers rent, og så bruger jeg bare lige min yndlingscreme fra Garnier, og den er bare perfekt, hvis det er, du gerne vil undgå at have bumser. Det er den bedste creme i hele verden, og den smører jeg bare ud i hele mit ansigt. Det kan godt være, at den her creme her, den dufter lidt stærkt, men den holder i hvert fald alle bumser langt væk. Så bruger jeg en øjencreme fra Derma, bare lige for at fugte mit øjenområde. Den her creme her, den er rigtig, rigtig god, fordi man skal slet ikke bruge særlig meget af den, så det er mega lækkert. Uheldet har været ude for mig, og jeg har fået en bums, så derfor så bruger jeg lige sådan en lille bumsecreme her fra Garnier, og den er mega god, og den får bare bumserne væk på ingen. Jeg har været nødt til at gå i bad før den her video her, og derfor så har jeg vådt hår, så det vil jeg lige tage og hårtørre med min hårtørre her fra Remington. Jeg er ret sikker på. Ja, det må være fra Remington. Og jeg hårtørrer det bare lige sådan, at vi kan nå at blive færdige med den her video her i dag, sådan at mit hår det ikke skal lufttørre. Og her kan I bare lige se, hvordan jeg sådan hårtørrer mit hår. Hvis jeg skulle vise, hvad for noget ansigtsmakeup jeg brugte, og hvornår jeg brugte, og hvordan jeg brugte, så ville den her video blive alt for lang, så jeg viser det bare sådan her. Jeg brugte en Duo Concealer fra Nivens Jord, min Garnier BB Cream sammen med min Real Techniques børste, min Maybelline Fit Me puder med min Nivens Jord børste, og min øjenbrynspensel fra Max Factor. Jeg starter med at prime min øjenlåg med min Elf Jumbo Eyeshadow Stick, og farven på den er forsvundet, så jeg ved ikke lige hvad for en farve det er, men det er sådan en hudfarvet champagnefarve, og den er super super flot. Jeg påfører den først med stikken, og så tager jeg min finger og blender det pænt ud. Så tager jeg min Naked palette, som jeg elsker, og jeg starter bare med at tage farven Sin, og den putter jeg på hele mit øjenlåg. Så tager jeg farven Smuk, og den putter jeg i min globelinje, og den ser rigtig pigmenteret ud her på kameraet, men det er slet ikke så slemt i virkeligheden. Her der vælger jeg at bruge farven Dark Horse, og den tager jeg sådan lige ind på øjenlåget, sådan lige over vipperne, for sådan at gøre mine vipper fyldigere til senere, og så putter jeg den også lige i mit yderste V, for lige at fremhæve det en lille smule. Så tager jeg highlighterfarven i paletten, som hedder Virgin, og den tager jeg og putter ind i min inderste øjenkrog og lige over brynet, og ellers så bruger jeg den bare til at blende resten af min øjenskygge ud med, sådan at det ikke ser så skarpt ud. Der begynder jeg bare at blende helt vildt, sådan at min øjenskygge ikke ser så mega pigmenteret ud, som den gør på alle andre klip. Og bagefter det, så tager jeg lige de to første farver, jeg brugte, og lige frisker lidt op, sådan at det heller ikke ser for let ud. Så tager jeg min øjenvippebukker fra Elf, og jeg bukker bare lige mine vipper, og jeg elsker den her øjenvippebukker, fordi den sådan har sådan spænd i, hvis man kan sige det sådan. Kan man ikke sige det? Så tager jeg min røde Scandalize mascara, og det er den med sådan en buet, sjov, haløjsa børste. Og den putter jeg på min øverste vipper, fordi at den giver min vipper sådan en rigtig flot form. Så tager jeg min orange Scandalize mascara, og den påfører jeg på mine øverste og nederste vipper for at give lidt ekstra volumen. Og det her det er den i ekstra black, men jeg tror det er ret ligegyldigt, om man har den i ekstra black eller i normal. Så tager jeg min Maybelline Baby Lips i farven Peach Kiss, fordi den giver bare lidt lille bitte tint på læberne, og jeg vil ikke have alt for
farvede læber, fordi at nu har jeg sådan nogle meget markante øjne. Så tager jeg min Rimmel Stay Glossy, og det er i farven 120 Nonstop Glamour, og den påfører jeg bare lige hurtigt for at give lidt ekstra shine til læberne. Så tager jeg min Elf Blush and Bronzing Contouring Kit, noget i den normale farve, og så tager jeg bare lige bronzeren og påfører en bronzer med den, og så tager jeg blushen og påfører noget blush med den, og det er sådan basically det, der sker på de her klip. Så går vi i gang med håret, og jeg bruger min Heat Protecting fra Tresemme, og jeg mit Remington fladjern, og jeg flader bare lige mit hår. Og det tror jeg, vi alle sammen kan finde ud af, men jeg vælger at flade mit hår, fordi at det tager så lang tid om at krølle ens hår om morgenen. Kender I ikke det? Det tager 100 år, og det er bare umuligt. Mit første outfit, det er bare super, super casual og behageligt at have på. For eksempel mine bukser, de er sindssygt bløde, og de er fra Sparks, og jeg elsker bare printet og farven. Så har jeg en standard tanktop på, jeg tror, den er fra H&M eller sådan noget den stil. Og min cowboyjakke, det er en, som jeg vist nok har kommet til at gafle fra min mor, fordi hun ikke brugte den lige så meget, som jeg havde lyst til at bruge den. Mit ur, det er fra Tally Weil, hvilket er en butik i Tyskland, og armbåndet og ringen er fra H&M. De her enormt flotte sandaler, de er fra Topshop, og de er mega lækre, og jeg håber virkelig ikke, de går i stykker, det tror jeg ikke, de gør, men i det mindste, så giver de da sådan et bevis på, at man kan komme med dem, hvis det er, det sker, så dem er jeg rigtig glad for. Her kan I se hele outfittet som en helhed, og jeg tror, det bliver et vildt lækkert første skoledags outfit, hvis det ikke bliver en ligefrem en varm dag, så tror jeg, det bliver helt perfekt, og det er mega behageligt at have på, så det er rigtig godt til skoledag. Det her outfit her, det er også virkelig, virkelig basic outfit. Jeg kan lige starte med mine smykker. Jeg har nogle tilfældige smykker på fra H&M og Primark, er jeg sådan ret så sikker på. Min sweater, det er egentlig Didis, men jeg har vist lige lånt den i sådan et par måneder eller sådan noget, og jeg håber faktisk godt, at hun kan undvære den, for jeg vil helst ikke af med den igen. Den er så lækker. Mine shorts, det er nogle fra H&M af, og jeg synes, at det hele det sidder sådan rigtig, rigtig godt sammen sådan her, og det er meget sådan også casual og lækkert at have på, og det er altid rart med en sweater, når man sidder i et klasseværelse. Min halskæde, den er også fra H&M, den er desværre gået i stykker, og jeg ved ikke, om man kan få den mere, men den er bare mega, mega flot, og det er også virkelig lækkert, at den sådan er meget, meget sådan statement. Mine sko, det er bare nogle sneaks fra H&M, og hvis I vil rekreere det her outfit her, så brug nogle ankelstrømper, for det her, de her strømper her ser så grimme ud til. Det her, det er nok det mest feminine af de outfits, som jeg kommer til at vise jer. Det er også det sidste outfit, jeg kommer til at vise jer, sjov nok. Det er en kjole fra H&M, en cardigan fra Primark af, og det er sådan basically det, som sådan outfittet består af, og det er mega behageligt at have på. Mine ballerina, de er fra Skofeber, og jeg synes, at de er mega cute, selvom Skofeber desværre er lukket. Mine armbånd, de er blandet fra H&M og Primark igen, og det samme med ringen. Min halskæde, den er fra Monkey af, og den gør bare hele outfittet meget mere rocket, især fordi den er så statement, som den er. Det var alt for den her video her. Jeg håber rigtig, rigtig meget, I nød den, for jeg har brugt mega meget tid på den. Og så håber jeg allermest, vi ses i min næste video. Velkommen til Fraklippene. 4 timer på at filme, og jeg skal sikkert bruge
4 timer mere på at redigere, og 4 timer på at uploade. Det vil sige, at jeg har næsten brugt 16... Nej, det vil sige, at jeg har brugt 12 timer på den her video, når I ser den. 12 timer. Det er en halv dag. En hel dag. Det er halvdelen af 24 timer.